Værsgo. Hej, jeg hedder Emil. Jeg er forsker ved Københavns Universitet, hvor jeg især er interesseret i træ og træbaserede materialer til byggeriet. Det er rigtig relevant lige nu, hvor vi står i en klimakrise, fordi byggeriet har et ret stort aftryk på vores klima og vores miljø. Omkring en tredjedel af vores CO2-udledninger, de stammer fra byggebranchen. Og byggebranchen, den forbruger omtrent halvdelen af alle de råstoffer, som vi forbruger i vores samfund. Så vi bliver nødt til at gøre noget smartere for at reducere vores klima- og miljøaftryk fra byggeriet. Og en af de ting, vi kan gøre, det er at bygge mere med træ og andre biobaserede materialer. Fordi træ og andre planter, når de vokser ude i skoven eller på marken, så optager de CO2 fra atmosfæren, og så snupper de kulstoffet og lagrer det og bruger det til at bygge deres plantemateriale med. Så det vil altså sige, når vi bygger med træ og andre plantematerialer, så kan vi faktisk indlejre, vi kan gemme kulstof fra CO2 i vores byggeri. Det er faktisk ret store mængder, vi kan gemme væk i byggeriet. Og samtidig så har vi mindre brug for energikrævende materialer som beton, stål og mineraluld. Så på den måde kan vi faktisk reducere aftrykket fra vores byggebranche ved at bygge mere med træ og andre biobaserede materialer. I dag har jeg fået lov til at komme på besøg ude i Fælleby i København, hvor vi skal se på, hvordan man kan bygge med træ i stor skala. Her i Fælleby er de i gang med at opføre 2.000 boliger og butikker, plejehjem, skoler, børnehaver. Og de prøver så vidt muligt at bygge i træ og andre biobaserede materialer. Så for eksempel bærende konstruktioner af træ. Jeg skal vise her. Men man kan også isolere med træ, som vist her, hvor træets fibre er skilt ad, og så er det sat sammen til sådan et isoleringsmateriale, som kan erstatte traditionel mineraluld. Ude på facaden, der anvender de også træ, eller varmebehandlet træ, eller andre biobaserede materialer, i stedet for mursten. Så vi kan altså både bygge med bærende konstruktioner med træ, vi kan isolere med træ, og vi kan bruge det som facademateriale. Men lad os prøve at gå ud på byggepladsen en gang, og se hvordan de gør det i praksis. Det her, det er bærende konstruktioner af træ, og de indeholder alt det kulstof, som blev indlejret i materialet, dengang det voksede ude i skoven. Og så længe det står her, ja, så er kulstoffet indlejret i vores bygning. Og der kommer selvfølgelig nogle ekstra lag på her, der beskytter de her bærende konstruktioner mod vind og vejr. Men indtil da, så sørger de for her i Fælleby, for lige at måle fugten i materialet. Fordi vi ved, at fugt og holdbarhed hænger uløseligt sammen. Og det kommer vi til at blive meget klogere på i de kommende videoer. Jeg håber, du kan lide videoen. Den er en del af en serie finansieret af Carlsen-fondet. Og i næste afsnit, der skal vi se nærmere på, hvorfor træ rådner. Og vi skal nærmere specifikt kigge på den her træterrasse. Så kig med.